Ja, og Nissen er i hans comeback-kamp efter den store omgang tøv. Han fik af Kim the Smasher Man for Mars. Thor, han står også derude. Nissen har allerede tabt. Nissen kan ikke holde sig op. Ej, hvor går det galt. Men Nissen får hjælp af sin tidligere overmand. The Smasher Man for Mars. Og nu... Thor, han er flink. Han hjælper Nissen med hans hat. Nissen er jo også en gammel mand. 400-600 år. Nu slår Thor armene på kors. Han vil ikke kæmpe. Han nægter. Hvad er det her for et mærke? Nu går han amok. Det var et tricks. Nissen bliver fuldstændig overrasket. Nej, nu får han tøv. Stakkels nissemand. Ej. Nej, han får en, der hedder slyngen. Slyngen, det er en af de værste tricks i mandens minde. Man kan blive helt rundtosset. Og man kan også få dem på planter. Slyngplanter er noget rigtig irriterende noget at få i sin rose. Og Nissen, jamen hvad skal Nissen gøre? Han har ingen chance. Han tager en kamp som professionel, og han bliver smadret. Det er godt, han har rødt tøj på, for så kan man ikke se forskel på det og blodet. Og Thor, han er aggressiv. Han river Nissen i hans prismærke i nakken der. Nej, det er det ikke. Det er ikke en prismærke, det er en snor. Det er en snor, han har med halsen. Ej, det er utroligt, Nissen. Han har mod på det her. Men okay, han har erfaring efter 400-500 år som wrestlenisse. Og nu... Ej, der kommer et bagholdsangreb. Thor, han er ude. Han kommer ind i kampen igen her. Øj! Han får en flatspats i hovedet. Eller, det er Nissen, der gør det. Det er, hvor man sidder med ballerne og trykker ham fuldstændig flad. Men han bliver ved. Nu laver han vrideren. Og stakkels nisse. Jamen... jeg tror, han er over det. Thor, han har jo slået mange ned i ringen. Hulk Hogan og jeg ved ikke, hvad de ellers hedder. The Night Rider, hvis det er sådan en, der hedder det. Nej, han hedder The Undertaker, men det er sådan andet. Der fik han lige en udstød lige der, men det er også en underlig stilling af en nissemand, der ligger ned. Så er man selv udenom, at det går galt. Nu får han backsmash. Og jeg kan ikke lov at følge med. Jeg tror kun, der er en vinder i den her kamp. Det er Thor. Vi må slutte af for arenaen. Thor. Stakkels Thor. Hør nu efter, hvad speakeren siger. Lad den stakkels nissemand være. Nej. Okay. Og vi slutter af herfra. Vi censurerer resten af kampen. Det er simpelthen synd, det her. Det er jo et blodbad uden lige.